og taber bolden. Hold fast, hvis de skal komme igennem det her. Uha, Pusavic kommer i problemer. Det ser helt skidt ud. Bergmann Johannesson får foræret det afgørende mål. Og hvis ny målmand går fuldstændig fejl, og FC København... Okay. Isak Johannesson. Det er sparket. Ja, okay. Det går ned i det her. Det er fantastisk. Mål han får scoret. Mohamed Darami. Sætter den op. Og et bumpet mål ind på U19-holdet. Så han kan gøre noget her. Der var en bold ind mod Lukas Lerager. Og målspark. Men det er Darami. Isak Bergmann Johannesson, der stiller den der fra Riveras. Kæmpe fejl af Riveras. Kæmpe chance til FC København. 19 år islænding. Så man kan ramme målet her. Det kan han, det er et glimrende spark, mand. Løber Larsen på plads. Til at drive det frem her, Rabo. Og der ligger den fint ud. Så Johannesson. Det glimrende indlægger hovedstød fra Tarsson. Ja, det var ikke meget, der var det det. Samir Johannesson, det er igen fremragende spil. Ja. Bjelke kan være nøglen til det. Haraldsson ligeledes kan godt sparke derfra. Haraldsson prøver også. Det er Lars Kier retur. Isak Bergmann Johannesson. Det gør den til rette. Så en ny afslutning, og det var tre for... Der er plads at løbe på. Det er mange hvide trøjer, der angriber ned over Horsensmålet her. Klasseren kommer ikke 100% at få holdt tempo. Johannesson med indlæg. Dix er kommet med derind. Ja, der sker noget godt for Pep Biel her. Han kan ikke gøre sig fri. Det er også små områder, de skal gøre sig fri på FC København her. Ankersen prøver at mosle sig igennem.